Vi skal her se, hvordan vi kan bruge Gauss' lov til at finde den elektriske feltstyrke for en uendelig lang leder. Den her leder har en konstant linear ladningsdensitet. Vi vil finde den elektriske feltstyrke i afstanden S over lederen. Vi gør det ved at kigge på den her ledning, og så lægge en cylinder omkring lederen. Det vil sige, at vores leder er nu indhyllet eller indkapslet eller fanget inde i en cylinder med længde L. Hvis vi tager den her, det lille er lidt et, altså et toiletrulle, som nu ender på, så uanset hvor langt ud vi går, men hvis vi står her, uanset hvor meget feltstyrke der er fra ledningen her, som trækker til siderne, så fordi den her leder er uendelig lang, så der er altid, der er uendelig meget den vej, og uendelig meget ladning den vej, der trækker. Noget på at trække til venstre, noget på at trække til højre. Og det betyder, at den resulterende elektriske feltstyrke, når man står heroppe, kun enten peger radielt indad, eller radielt udad, alt efter ladningernes fortal. Så hvis vi tager den her overflade her, den her cylinder, og dropper endestykkerne, fordi de ikke har noget bidrag, og vi klipper den op, og vi folder den ud, så får vi et rektangel her, som er L lang, og som har en anden længde her på 2 pi s. Så vi er altså nu, vi skal finde den elektriske flux ud gennem den her firkant. Det der står heroppe, er, at vi skal tage prikproduktet af den elektriske feltstyrke vektor. Og så er en eller anden vektor A. Men vektoren A er den vektor, der repræsenterer et stykke areal, og hvis retningen er vinkelret på den her overflade. Det vil sige, E-vektor og så A-vektor, som står her direkte ud af tavlen, de er vinkelrette, og det betyder, at det her egentlig er et skalarproblem, nemlig E gange dA. Så det vi skal gøre, det er at integrere elektrisk feltstyrke op over en overflade. Det er venstre side af Gauss' lov. Men uanset om vi står her, eller her, eller her, eller uanset hvor vi står på den her cylinderoverflade, så er den elektriske feltstyrke det samme, fordi problemet er så symmetrisk. Og det betyder, at vi kan egentlig tage det her E uden for integrationstegnet. Så vi ender med at skulle integrere bare 1 over det A. Det her integral her finder bare arealet af den her overflade. Så den elektriske feltstyrke kan arealet af den her overflade. Så det bliver E gange med 2 pi s, og så længden A. Det er venstre siden. Højre siden af Gauss' lov siger, tag 1 over epsilon 0 og gang den med den ladning, der er indhyllet eller fanget af den her cylinder. Vi kan se, at hvis vi gør cylinderen længere, så skalerer vi bare ladningen op med en faktor, altså lambda gange L. Det betyder, at den ladning, vi har inde i en cylinder, der er L lang, bliver bare lambda L. Hvis vi tager de her udtryk, det var så lige med 1 over epsilon 0, så den ladning, der er indkapslet. Så vi har nogle venstre side og højre side af Gauss' lov. Vi sætter de to lige med hinanden, de her to atomer lige med hinanden. Så får vi, at længden her egentlig går ud, fordi den optræder på begge sider. Og vi kan simplificere udtrykket, eller vi kan omskrive det, og deler med 2 pi s. 2 pi. Der har vi lige en faktor lambda herovre over s. Det vil sige, at den elektriske feltstyrke i afstanden s for den her uendelig lange leder er linear densiteten over afstanden, og så 1 over 2 pi epsilon 0.
vi er ikke helt vant til at sætte ud på den her måde. Vi er vant til at have den elektriske fællesøgning måske et over, og så nogle længder i anden. Men den her har enheden ladning per længde, så enheden går op alligevel. Så det her er udtrykket for den elektriske fællesstyrke i Amsterdam S.